Vi laver lidt nye hold. Nu er vi kameraer på deroppe i dag, ikke også? Så vi må godt lige lære jul lidt og være glade for de ting, vi har lavet. Den eneste, jeg tror, der ligesom profilerer sig selv lidt, det er Markus, ikke? Det var godt, det fandt vi om at gøre. Det var med vilje. Vi må godt lige løbe over til kameraet. Ikke? Eller hvad I nu vil. Og lave den her. Det er bare så, jeg har noget på jer. Nej, det er også sådan. Jeg prøver at samle lidt. Jeg skal lave lidt video på de store, ikke også? Og jeg mangler materiale på jer også, ikke også? Jeg tror mig, når I nu bliver ældre og bliver lige så gammel som mig og Emil og Hans Gendø, ikke også? Så kan I måske vise tilbage. Prøv at se her. Vi kommer til at stå. Vi kan altid, det er alt det, ikke man snakker om, ikke også? At jeg har lavet 20 mål. Det kan du da sagtens sige. Det var 1933, altså, det kan jo ikke bruge til noget. Der løb 3 lige engang. Nej, men nogle gange så er det også sjovt nok lige at se sig selv. Også nogle gange til man også se, at man laver fejl, men tro mig, jeg lægger ikke noget ud, hvor I siger dårligt ud, det er ikke min hensigt. Som jeg også siger, vi skal løfte hinanden. Jeg skal selvfølgelig også løfte jer. Orientere og sige, jamen det her jeg lægger ud, det er de gode ting, ikke også? Det mener jeg, ikke også? At vi så ikke har lagt noget ud med Markus endnu, det fik der ikke at være noget, ikke også? Nej. Hvem var det? Men jeg samler sammen, ikke også? Med, jeg vil lidt mere sammen med de store, kigger kampen igennem, vi spiller udendørs og finder nogle ting. Og når jeg lægger noget ud, så må I meget gerne dele det, ikke også? På jeres egen profil, ikke også? Også for lige at vise ham, at man nu har lavet noget med. Det er sgu i orden det her. Det er en præstation, det kan vi sgu godt anerkende, ikke også? Jeg har pt. kun lige lavet noget med Mikkel, tror jeg det nu er til, og Niels og med Valdemar, tror jeg. Og jeg vil lægge det ud inde på Google, hvis I går ind og så I kan følge mig derinde, det ligger ud. Der står bare træner Holm på der. Der kan I gå ind og melde jer til, så kan I se, når der ligger noget ud. Det er på YouTube. Ja, YouTube, undskyld. Ja, så kan I dele på Facebook derfra også. Og der vil også komme noget med Mads, for eksempel, hvis han har lavet nogle gode ting. Ikke? Men det I laver her, det kan jeg også bruge ikke også at lægge ind. Ikke? Men det skal nok være at lægge det ind der, hvor Tobias han falder, ikke? Ja. Altså, ikke? Altså, alt det Emil han laver, det kommer selvfølgelig ikke ind. Det vil være synd for jer. Ja. Ej, jeg så godt, at det røg med ben på mig. Og der går man. Men det er bare så, at I har forståelse for, at vi prøver også at bygge hinanden op. Og jeg prøver også at bygge jer op. Og godt på den her måde, også mentalt. Ikke? Og jeg tror, at jamen, I vil nok sige, at jeg kigger jeres egen video igennem 10 gange, inden I synes, at det er op. Ikke? Og det er fair nok. Sådan er vi. Man skal være lidt egoistisk for at få fodboldspil. Man skal være en holdspiller. Men man skal have lidt. Valdemar, 1, 2, der bliver udskifter på alle hold nu. 3.